Skal du ikke komme frem? I får ham ikke, fordi du puster. Skal du ham? Nej, Torby! Brug den speedhack. Okay, så fik jeg break. Ja. Skal vi? Må han ikke? Jamen hvorfor må han ikke gå herind til os? Må han ikke engang bare gå 1 meter? What? Hvad for noget? Okay. Hvad er det? Silvan som ikke engang går ind til os for politiet. Det er altså lidt vildt. Han får det at vide. Ja. Var han herinde i går da? Hvad? Var han herinde i går da?